Hej hej, velkommen til. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brunbasse, min kanal. Jeg har sat mig ned, fordi jeg har lavet noget sammen med Svante Brink, der hedder Brink og Brundal. Og der har vi simpelthen haft 5 streams op, hvor vi forsøgte at samle penge ind. Og de 5 streams, der har jeg forsøgt at tage højdepunkterne fra de streams, og så simpelthen klippe det sammen til noget, der fyldte knap så meget. Nogle af streamsene er gået bedre end andre. Lad os bare sige det sådan. Nogle af dem er stadigvæk utroligt lange, hvor man bare sidder og tænker, ja okay, jeg kunne tage luftpauserne ud og sådan de der overdrevne pauser og visse ting, der ikke var nødvendigt at snakke om. Og andre er faktisk nede på næsten ingen tid. Så ud af, altså vi plejer at streame en hel time, så når man ser det på den måde, så synes jeg faktisk, at jeg har gjort det okay. Så er det klip nummer 3 ud af 5. Hvis du bruger rabatkoden GALAXY25 inden hos Gudbjerg Hosting, så får du simpelthen 25... Der var et ømme. Thomas, kan du sætte dig på? Ja, yeah, I know. Det kan være totalt. Per stream ad gang. Ja, vi må gerne holde det til en stream ad gang, så drukner vi. Så ved vi alle sammen, at de donerer. Ja, det er fedt. Det må jeg gerne være for den må gerne komme sådan lidt ind. Boom! Ja, og blæse lidt ind. Vi kan nemlig ikke rigtig høre den. Han kan det der pjat. Det er fordi, jeg har fået min nye lille dims. Den kan vi godt lide. Den liker han. Den liker jeg. Den kan jeg få et sort fedt like. Ikke snobbe som gastronomelev, men før du kom, der stod jeg og klarede smør. Så, hey, det er ikke engang, hvad manden snakker om. Klare smør? Ja, selvfølgelig klarer du da smør. Det kan du ikke engang teste dig, vel? Nej. Så kan bare se, det er det eneste, jeg kan sammensætte det med, altså. Ja. Selvfølgelig klarer han det. Han er da stor og stærk. Klarer smør? Nej, du klarer. Du gør den klar. Ja, du piller nu i køleskabet, lægger den over på panden. Okay. I kan godt se, hvad jeg har arbejdet med her. Hvis man kunne åbne her, ikke også? Jeg kan godt mærke, at jeg skal til at lave nogle madlavningsvideoer på YouTube. Hvad var det, jeg sagde sidste gang? Ja. Det er så ikke stavet. Det er ikke stavet, som det lyder. Det var nemlig min store problem den første gang. F-L-I-K sorterer. Ja. Nej, det er ikke badminton. Det er tennis, eller... Copenhagen Historic Grand Prix. Er det så Copenhagen Historic Meetup? Kan du mærke det? Ja, det er stukket af, altså. Det er stukket helt af. Altså, hvad skal der på? Der skal fart på. Der skal fart på, ja. Det skal der. Det er jo Galaxy. Ja. Der er nødt til at gøre sådan noget, for jeg sidder og kigger for meget over. Du sidder og kigger for meget, i stedet for at kigge ind med dem. Lige præcis. I stedet for at kigge på alle de smukke mennesker, vi har med derude. Jeg ved. De ser godt ud. Altså, de ser virkelig godt ud. Problemet er bare, at vi ved også, at nogle af dem bare sidder i deres underbukser foran deres computerskærm og spiser flæskesvær. Thomas, har du skrevet det i chatten? Jeg ved ikke, hvorfor. Det er fordi, det er sådan, jeg ret ofte sidder og ser YouTube-videoer. Okay, det er altså en lidt speciel måde, vil jeg nok lov at sige. Man er jo i sit eget hjem, så skal man nok have lov til det. Ja. Det er jo fordelen ved det. Det er også bare, fordi jeg kan godt lide at give folk det billede. Så næste gang, man ringer til Svante. Nå, sidder du egentlig i dine underhakker her? Okay? Det kan vi tage bagefter, hvordan man laver flæskesvær. Det har vi også lavet. Det er faktisk ret nemt. Det vidste jeg nemlig godt, det er derfor, jeg siger det. Jeg vil gerne lige... Hvad var det, jeg var i gang med? Der var noget, jeg var i gang med at skille ud. Jeg havde det ellers lige så godt indeni. Hvad var det? Det var? Hvad? Det ved jeg ikke. Det er nok derfor, du pillede ud af den. Ja. Thomas, han har stillet et spørgsmål, der var meget simpelt. Jo, det var Mads. Nå, Mads, nu fulgte du altså med fra starten af, så ved du udmærket godt, hvad vi sagde til at starte med. Vi havde lige et skema, vi skulle igennem, ikke? Og Mads, poha, Mads. Hvorfor skal jeg altid være efter dig? Jeg forstår det faktisk ikke. Ved du hvad? Jeg laver dig i øvrigt næste gang, jeg ser dig. Nu skal du passe på, tror du ikke, hvis det er folk ved, at du knæver folk i ørerne, tror du så, at de melder sig ind? Nej. Jeg knæver ingen i ørerne. Kun Mads. Sidebot mute Brian, ja, hvis han kunne det. Jeg vil også håbe, at sidste gang snakkede vi om, at du ikke havde fundet mute-klampen på din datter endnu. Jeg har altså heller... Nej, jeg kan gå derover og skrue ned for dig. Det kan han. Det er han lidt forblæret. Tidligere fra Niels, nemlig, okay. Hvad jeg havde snakket med grotten om. Ingenting. Og det er rent, jo. Det må du ikke sige. Jamen, jeg kan give et sneak peek. Jeg kan give et sneak peek om... Han har snakket om Galaxy. Ja, det er det, jeg har. Og derfor vil jeg sige til alle jer, der sidder som med nu her. Hop over på Grotten Podcasts kanal. På... Ikke nu. Nej, ikke nu, når jeg er færdig med at se med her. Stop. Har du ved at sende folk tilbage? Nej, så hvis det endelig er, de skal gøre det, nu skal de åbne et separat vindue her, også kørende i baggrunden. Thomas, kan du tælle? Tror du, Nightbot kan tælle sig så meget, han har kommet ind med den her... De har jo den her tæller på mig.
Ja. Nu er de også i gang med at finde ud af, hvad de skal tælle ved dig. Og der er der netop, at de skal tælle, hvor mange gange du griner. Ja. Hvor mange gange du siger, den liker vi lige i facen. Jamen, det er kun der eller om det er hver gang, at du slår dig på hånden. Altså er det nok større sandsynlighed for likeren, eller større sandsynlighed for latter. Liker latter. Ja, latter, latterlig like. Det fandt jeg selv på. Nej, det var ikke sjovt. Det var kun at sige smilet, og så det sad helt lidt bag ørerne. Det sad og sang om. Okay. Ingen prikken i øjnene. Det er udelukket. Med mindre du har sikkerhedsbriller på. Ej, må det være svar. Jeg havde holdt på et grin så længe, at der var bare en masse... masse luft lige ind i mikrofonen, det undskylder jeg for. Han punkterede. Jeg ved ikke, hvorfor han skal hedde Ginbær. Ingbær, yes. Vi skal være, så er det her vel et popfilter. Det er nemlig lige præcis det, der gerne skulle stoppe de her. Det er nemt. Jeg er så glad for, at jeg har ham med på holdet, ellers er jeg aldrig klar det her. Men det fantastiske er, at du går hen og siger... Det fantastiske er, at du går hen... Til kameraet og siger... Du går nemlig hen og siger, det her er en vindhætte, det her er ikke en vindhætte, så puster du lige ind i den. Og hvad gør den? Den har nemlig lige præcis funktionen af en vindhætte. Det lyder bare ikke sådan, det gør ikke det. Jo, det gør det jo lige præcis. Det lyder bare slet ikke sådan, der hvor det er så klip, du sender mig, det lyder bare sådan, virkelig som om. Men det lyder... Og det er rigtigt, det hedder nemlig popfilter fætter. Mm. Popfilter. Pop, der kom det, ja, der kom det sagt. Det går, yeah. Tænk mere. Mærkeligt, hvad mærker du? Nu er du for sej. Du fanger dem alle sammen, mand. Live! Men det fede er, du har grint mere, end jeg har sagt Allerede? Damn, det er gået stærkt. Jeg tager lige en mere. Sådan der. Vi kan da ikke holde sådan noget tilbage. Latter, der er intet skønnere. Der er intet smukkere. Jo, en kvinde med knap. Har I set, hvor godt vejr det har været? Det har bare været utroligt godt vejr. Jeg kan godt lide, at du får det sagt, og så snakker du videre om noget andet, fordi du tror, du så gør det rundt. I dækker det lige med noget andet. Nå, det gik ikke. Fange et par sted. Ind i buret med dig. Du har vist taget en voldsom afstik. Ja, men det gør vi jo. Det ved I, I kan være forberedt på. Det er så godt. Niels kommer med et spørgsmål, der er, hvad skal der ske til KBH Meetupet? Der skal du ud og spille fodbold. Ja, det skal han faktisk. Det skal du. Og du skal være på hold med... Det ved vi ikke endnu. Jo, med Niels. Nej, Niels skal være på hold med Niels, det ved jeg. Jamen, altså, hvis vi går ud og banker på jeres døre, og så smager af knæskaller, fordi I ikke har... Nej, selvfølgelig. Jeg synes, du er meget voldsom i dag. Jamen, jeg har det sådan lidt... Er det, fordi du kommer til ghettoen? Er det, fordi du har set politiet? Jeg har set politiet to gange i dag. Her i altså, det... Så har du bare lyst til at være kriminal. Kriminal, altså det er ikke, jeg kan godt sige. Kriminalforsorgen. Jeg skal bare ind over det hele, og ud over det hele. Sagt. Og nu er jeg med, så Tarzan tror, at hendes navn er, og nu er jeg med. Og derfor så bliver det til, at han peger på sig selv og siger, Tarzan, og nu er jeg med. Godt. Det var en træls reference, fordi jeg ikke set, men den giver god mening, også selv du forklarer den. Når bolden først ruller. Så det sidste, bare ramme 100 i sig selv, det er altså en mega milepæl. Det er en mega milepæl. Altså nu skal jeg lige hoste til at lave lige den her, der hedder Emil. Mute mig. Problemet er, at den også muter hans. Og så er vi tilbage. Nå. Ej, det var da bare opmærksomhedskrævende barn, ikke? Jeg vil sige, Richard Sanchez, han siger, at vi skal lave en musikvideo. Det gør alle de seje. Jeg er kun sej i kødet. Og du må ikke smage. Så totalt utyggelig. Det er fuldstændig. Lad være med at stege mig. Det kan ikke betale, så det er spildtid. Jo, men nej, men steg dig. Måske man så mere skulle brassere dig. Eller putte dig i en sø. Åh, dog! Ja, den åbner du selv, Brian. Brassere dig lige. Glasere. Jeg vil gerne have sådan en tyk lag setup med farin. Brun farin. Pst, rundt. Og det hele kan være på en sækkevogn. Det kan. Ja, ja det kan. Ja, det er fedt. Så det gør vi bare. Så knækker håndtaget bare. Hvor vi sidder. Det var nemlig også det, jeg skulle til at sige, om vi kunne være... Ring besøger med her... Med fjollerøv. Ja, bringer Brøndal besøger, ja. Ej, det er jo ikke for at kvæle din bring besøger, nej. Fordi den synes jeg er sød. Ja. Du har siddet helt vildt nuttigt, når du er afsted. Du var så lille nuttigt. Men jo, for nogle gæster ind er der også noget, vi har snakket om. Det er lidt et mærkeligt spørgsmål, for det er vores yndlingsfrugt, og så efterfølgende sportsgren. Ja, det vil sige, at det er appelsindans, jo han er inde på der. Jamen, det er mange år siden det her. Jeg havde sådan en sort-hvid skærm.
Så er det mange år siden. Det er nemlig rigtigt. Jeg har fået den over fra min farmor og far for over i sommerhuset. Det var skeptikeden, der havde, at hans, det var, at vi skal kæmpe til døden. I må kun bruge tunge. Så kan jeg selv smække dig på skærmen. Simpelthen imponerende, hvad man kan i dag. Fint. Hold ind. Fordi den her skjorte er sådan lige til den stramme side. Ja, den der arm, ved du hvad, det er simpelthen. Jeg ser så buff ud. Ja, du gør det med så. Og det gør jeg bliver sådan lidt bange dengang, så holdt ind, og tænkte bare, nu får det jeg bare den her på. Du ødelagde lige det hele, ikke? Det er det, vi snakkede om tidligere, men jeg skulle ikke øde, men du bliver sådan lidt bare, hvor er du på vej? Ja, der er et par stykker, det ved jeg, der kender til det her. Der er også et par stykker, der ikke. Ja, altså der er nogen, der ser, når man samler sig et billedrør, så så går de ind og googler, hvad er et billedrør? har TV ikke altid bare været en flad skærm? Så det kan kun til at uddele lutinger med. Og jeg kan jo huske. Jeg er totalt voldelig i dag, jeg beklager mange gange. Ja, det må du nok lige. Et 30-tommer TV, der ikke var fladskærm. Et billedrørs. Ja. I ved, folk, I ved, hvor store skærme er i dag, altså i sådan arealmæssigt. Mm. Forestil dig så, at lige så stor arealet er, lige så tyk er den også den anden vej. Den stikker bare. Nå, det kan I måske ikke engang se. Der stikker så meget bagland, så det kan jeg godt sige, at det er helt vanvittigt, jo større skærmen er. Der var på et tidspunkt sådan 52 tommer eller sådan noget. Nej, jeg tror det er 75. Den havde de nede i klubben. Nøj, mand. Det var altså bare et skrummel af en kasse. Du sidder ikke her og siger, at du er træt, vel? Nej, jeg ved ikke lige, det er sådan lidt op på mig. Så tak. Jeg kan allerede mærke, du har smittet mig. Nej, vi vil ikke smitte de andre. Rolig, jeg prøver virkelig at holde den her for mig selv. Hvis jeg stikker hovedet derud, så er det ikke fordi, jeg gaber, så er det bare fordi, jeg er tørstig. Og det så ikke mere vand i flasken? Ja, der er stadigvæk mere vand i flasken. Ellers, jamen, så er det ikke noget, du stikker hovedet derud for at drikke vand. Hvad snakker du om? Det giver for meget mening. Du er mærkelig. Ja. Det gør du altid, Svante. Det der er det gode ved dig. Det er, du samler lige op der, hvor Brian han taber folk. Kommer lige ind og giver mening igen. Sådan der. Så kører jeg udstiller bare nogle gange, hvor dumt det nogle gange bliver. Det gør virkelig. Ja, det gør det. Ja, jeg ved det godt. Sorry. Jeg forsøger ikke lige Michael. Hvor har jeg hørt det før? Jeg troede, du var hos Michael. Så gør det lige, at nogen siger, at Svante er altid mærkelig. Jeg er ikke mærkelig. Jo, han er så. Jeg er da den mest normale, der til det. Nej, jo. Det er faktisk. Og så frugt. Frugt. Yndlingsfrugt. Her, det synes Kaktus. Jeg. Nej. Jeg vil sige, det er Illuminati New World Order. Nå. Oh my god. Det er så mange vindruer. Stenløse vindruer. Magnifique. Det er det så det eneste franske, jeg tror, jeg kan. Ja, så udover. Voulez vous que je vous avec moi? C'est ça. Haha, hvad siger du til den eller anden? Nej, okay. Men det er meget interessant, for du kan se, at det bliver hævet fat i det her med... Tak, ja. Med... Skeptikets udfordring. Ja. Jeg begyndte at læse ham. Sorry. Skeptiket kom jo med en udfordring i den her donation, og det var netop en ting, vi havde snakket om. Brian og jeg sætter os ned og skriver en liste op med nogle udfordringer. Som er kommet enten fra jer af, eller fra Galaxy, og det er så dem, hvor vi siger, det er det, vi kan acceptere. Altså det er det, noget, vi som at gå i slimbade eller et eller andet. Nej. Altså der tænker jeg, der skal vi være nøgen og sådan noget, det gider jeg ikke. Nej. Det er lige lidt for meget sexy næste dag, ikke også? Det kan YouTube-flæske. Nej, det cracker. Siger manden der faktisk, okay, det her bliver meget gammelt, men jeg ved ikke, Thomas, kan du huske, at du på et tidspunkt til Nordic Award måske har fået et klip af mig i bare overkrop? Quasar! Jeg synes bare, det skal være længere tid siden. Det er det ikke. Nå. Det er ligegyldigt. Nå, det er det alligevel. Nå, nu har vi fundet ud af det jo. Ja. Det er perfekt, man. Det er Supernova! Ja! Supernova! Nå, okay. Men du snurrer rundt, og det er fedt, og du skifter tøj. Jeg knipser bare mit tøj på, så knipser det ikke. Og det har jeg så tydeligvis ikke gjort her. Hurra for det. Hurra for det. Hvis du begynder at kunne gøre det live også, så vil jeg først imponeret. Så tror jeg nok, der er mange, der lige pludselig tuner ind. Hvad er det for noget knipsning? Hvad snikker snakker I om? Hvad med til de blå? Sådan en halv kilo der, så bare... Hvad med til de blå? Med til de blå? Ja. Og du skiftede mening, fordi... Du var jo ikke, altså, du var ikke særlig vild med jordbær alligevel, vel? Jo, jordbær kan jeg også tage lide. Nej, det var du ikke. Men jeg vil sige, meget frugt, altså frugtsalat. Lad os bare gå med en god frugtsalat. Men det er jo tilberedt.
Nej, det er det altså sådan en gang abemad. Er det ikke det, vi snakker om? Jo, men det er jo ikke tilberedt. Det er bare hakket i stykker. Kan I høre det? Englene, de synger bare. Du har ikke gjort noget ved det. Du har jo ikke friteret noget af det. Har du ikke? Det skal da heller ikke ned i frityren, mand. Hvad snakker du om? Nej, men du har heller ikke haft det på panden eller noget. Det skal bare... ikke. Det skal overhovedet ikke røde ved. Du skræller det jo bare, ja, det hakker det i stykker. Ja, det gør du. Putter det i en skål. Ja, det gør du. Chokolade, vaniljecreme. Uja, så er den der. Der må jeg nok lige sige magnifikke til stenløse druer, mand. Men Thomas, hvis vi skal tage den, så har du... Så skal vi diskutere. Nej, Thomas han kommer med en der er nemlig, at jordbær er en nød og ikke en frugt. Det er jo fjolle. Hvis du tager sådan en tomat, forstår den ikke? Jeg forstår simpelthen ikke frugten. Den ser jo dejligt hård ud, når du står der og rører ved den. Og så tager du en bid, og så bare... Så er du bare tomat i hele ansigtet, og så står du der og forsøger at samle det hele op med papir og alt muligt. Og der kerner i skægget, og nej! Det er lidt ligesom jeg forstår den ikke. En skildpadde. Du spiser vel ikke skildpadder? Nej, men det er vel tom skildpadder. Nå, okay. Jeg troede, jeg var dyremisseren. Jeg skulle lige tage at rykke ham udenfor. Åh, det er nemlig... Jeg kan lige tomaten. Nej, Thomas' tomatspørgsmål. Hvis tomater er en frugt, er ketchup så en smoothie? Ja! Okay, jeg skal lige blære mig. Ja, vi er inde på mad, kan jeg godt mærke. Vi er inde på kan mad, og jeg bliver lige nødt til at blære mig. Med at jeg i denne her uge har lavet en sauce hollandaise i første hug, uden at den skilte. Du begyndte at høre syner. Det er fordi, jeg gerne vil høre det, tror jeg. Du gerne vil høre det. Så må du sende din telefon og sende en donation. Jamen det... Ved du hvad, det er faktisk også lige... det er lige på faldrebet, Brian, jeg når ja, det. Ja, men det er... The roof is not... The roof is on fire. We don't need no water, let the beep burn. Nej. Burn, mother people. Min joke var... The roof is not my son, but I will raise it. Der, så sidder jeg og tænker, sol jo, sådan. Nej, men det er S-O-N, og ikke S-U-N. Ja. Ja, jeg ødelagde lige for det. Ja, så er der party. Nå, okay, det går bare. Party i provinsen. Den var hurtig. Kan det ikke have det i mit nervesystem? Thomas, kan du fikse det der? Det er bare en sort skærm. Nå. Thomas, kan du fikse det der nede i know-how? We know how to do that. Nu er du ansat, kan du så... Ja, så har du bare at finde ud af det der. Det kan jeg godt sige det bedre. Se, arbejdsgiveren er tilbage igen. Tredje afsnit, og han er her igen. Thomas, in your face. Vi skal lige have færdig her. Så... Vi skal donere. Vi skal donere. Vi skal sørge for, at der er gang i... Vi skal sørge for, at der er penge i kassen. Sikke dejlig dag, det er i dag. Men jeg tror nok heller lige tjekke min økonomi, før jeg sender noget. Ah, gør du det. Jeg er ikke sådan en rig mand ligesom dig. Nej, men det er jeg faktisk heller ikke. Jeg tager bare for mine madpenge til at sælge. Nej, det er derfor, du ikke har fået mad i dag. Ja, men det er okay. Fordi det går til Galaxy, så det er okay. Og jeg lever bare havgryn de næste 4 dage. Det er okay. Det går nok alt sammen. Har du flyttet den over i badet i stedet for? Det ved jeg ikke. Ja, den kom tættere på. Og det vil den jo faktisk, ja. Han har flyttet den ud på entréen. Og selvfølgelig, så holder vi standarden. Gør vi ikke det? Nej, vi ændrer standarden. Jeg skulle finde ud af, hvad du mente, hvilken standard det var. Jeg skulle til at sige, jeg skal lige skynde mig, inden du... Nej, vent. Lækker mos. Det er fordi, jeg skal lige nu være top donator, inden du kommer nu. Se, min er 9 meter. Nå, okay. Jamen det er fordi, du sidder 3 meter tættere på, kan du ikke se det? Jeg er mega bred skulder, det kan jeg godt sige, og det er widescreen det her, mand. Det kører bare, mand. Hvad er du for en? Jeg er totalt dårlig. Jeg er skuffet arbejdsgiver lige nu, Thomas. Det kan jeg godt sige dig. Jeg tror på den note, der skal vi sådan så småt til at runde af. Kan I have det rigtig godt? Til vi ses igen. Det skal også have en god sang at slutte af. Kan I passe på jer selv, når jeg nu siger, pas på den knald. Rød af gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Dig, ej, os nej, ej. Os, dig, os alle sammen. Vi tager bare en stor en, så kalder vi en færge. Speedbåd. Nej, okay. Jeg kender en båd. Speedbåd. Jeg er glad arbejdsgiver igen. Og du får al min kærlighed, min lille ven. Du bliver nødt til at sende en ekstra donation. Nej. Ved I hvad, folkens? Vi vil gerne love at takke af og runde, og så sige tusind tak, fordi I gad at kigge forbi. Kig ind til næste gang. Jeg er der ikke andet at sige end... Kig forbi, for jeg ser noget, jeg kan lide. Ja, okay. Jeg kan godt lide dig. Hvad sidder din frækker med? Altså, vi er på de her kanter, så smæk lidt Johnson, synes jeg, var en god reference. Okay. Ja. Svedig Johnson? Nej, smidlet Johnson. Nå, okay. Ja, Johnson, ja.
Jeg vil så hellere smide noget LOC. Det kunne man også. Han er total lokal i den her ansigt. Ja, men problemet er, at med LOC... Nej, det er rigtig nok. Det er faktisk Johnson, der er lidt længere inde. Ja, han er inden fra Åby Høj. Han er inden for Åby Høj. Problemet er, at vi heller ikke rigtig LOC territorier, for det her det er Brabrand og ikke Aarhus V. Han kommer fra 82-10. Ja. Det her det er 82-20. Nej, vi flytter lige. Vi flytter postnummer, det er meget nemmere. Ja. Nej, jeg kan sige det uden at lyve, jeg bor i 82-20. Åh, det rimer. Ja. Jeg kan sige det uden at lyve, jeg bor i 82-100. Nej. Jeg har faktisk boet... Nå, nej. Vi skal til at runde af. Jeg overvejer faktisk lidt nu, når vi er på Galaxy's kanal. Skal vi så have den der forjerende stjerneskud der? Nej, fordi det var egentlig... Det var bare en dårlig kliché, jeg startede, som jeg ikke regnede med, at andre folk ville tage med. Så den synes jeg, vi skal droppe. Nå, skulle bare jeg synes altså, den var sådan lidt snuttet og lidt... Så det, der, så det vi slutter med, er simpelthen her med, at... Booyah! Nå, nej. Det var bare den der med, at når du ser et stjerneskud... Så lad dit ønske... Strømme ud. En ud. Sorry. Kan jeg også bare ødelægge det hele, Brian? Ha' det rigtig godt. Vi ses. Hygge! Tak fordi du så med på det her Brink og Brundal, som desværre ikke er mere. Der kommer noget andet fylde i stedet for. Det er også okay. Det skal også være plads til. Det jeg sådan set vil sige her, det er bare tak fordi du så med. Det var dejligt. Hold den flyvende. Den kan altså gå åbenbart godt falde ned en gang imellem. Så hold den lige flyvende, ikke også? Møj bedre.